Så er der morgenmad, piger. Spis ordentligt, piger. I skal høre efter, hvad der bliver sagt. Kan du ikke være lidt mere deltagende ved morgenbordet? Jo, men Lyngby vandt i går, så jeg skal lige se, hvad der står i avisen. Det er Regitze. Hej Inger. Ja, det er i dag mig og Henrik skal til wellness. Henrik har valgt ansigtsbehandling nummer 3. Nu skal jeg altså høre efter. Henrik skal have en hvid creme i ansigtet. Ja, det er den behandling, hvor man skal have agurkeskiver på øjenlågene. Hej Inger, vi tales ved. Det kan godt være i fremtiden, at du skal lade være med at tale i telefon ved morgenbordet. Jeg synes altså, at jeg er blevet for tyk. Og mine lår. Prøv at se mine lår. Altså, er de ikke også blevet for store? Og min næse. Den er jo kæmpe. Peter, jeg trænger til et kompliment. Giv mig et. Skatter. Dit syn fejler i hvert fald ikke noget. Man kan godt se, det er dyredag i centret i dag, for der sidder 2 behårede aber lige der. Hvornår tror jeg sidst, jeg var der? Altså, jeg var i bad torsdags. Altså ikke i torsdags, men torsdag før jul. Skal I noget i aften, piger? Nej, i hvert fald ikke med jer. For vi tager ikke zoologisk have. Vi havde heller ikke tænkt os at tage zoologisk have. Før du sagde det. Vi kunne tage ind og se løverne. Tag til hånden, for klar til fingeren. Skål. Ja, skål. Hvad glor du på? Hvorfor spiser du og drikker du omvendt? Er det dig eller mig, der spiser? Bye bye, smukke. Okay.
Hvorfor har du sko på hænderne? Er det dig eller mig, der går på hænder? Er du ikke færdig med at klæde mig nu? Jeg er færdig med at bade. Man kan ikke gå i bad med tøj på. Er dig bare det bedre? Skal jeg blive fast, you can do it. For der skal være det varme. Skal jeg blive fast, you can do it. Så får du en ekstra vittighed. Hit med pengene. Prøv ham, Aske. Du er manden. Min ryg. Betty. Nej, igen. Ingen skal røre min Aske. Hvad skete der, Betty? Du slog ham ned, Aske. Ja, jeg føler mig også stærk i dag. Mor, se mit maleri. Ej, hvor er det flot, skat. Men hvad skal det forestille? En ko, der står og spiser græs? Selvfølgelig. Men hvor er græsset? Det har koen jo spist. Aha. Men hvor er koen så? Det er jo gået, fordi der ikke er mere græs. Jeg kommer aldrig nogen. Se derovre. Kommer nogen. Velkommen til Dyreshoppen! Tak. Hvad skulle det være, de damer? Min datter kunne godt tænke sig et marsvin. Hvad med et lille orange og hvidt? Yeah! Det lyder vist som noget, der passer. Ja, jeg kunne lige overhente det. Værsgo. Nej, den kan hvor den er. Hov, den her er vist ikke til salg alligevel. Men vi har en lille sort en, der også er rigtig sød. Yeah! Jamen, så smutter jeg lige ud og henter den. Værsgo. Nå, hvor er den sød. Nej. Det er for ulækkert. Den er vist heller ikke til salg. Det her, det er godt nok en mærkelig forretning. Kom, vi finder et andet sted. Skål, bror, mand. Ja, skål, bror. Du kan sgu da ikke spille trompet. Nej. Hvorfor fanden har du så en? Jeg bruger den som ur. Som ur?
Hvordan fanden kan du bruge den som ur? Jo, altså, når jeg vågner om morgenen, og vi ved, hvad klokken er, så blæser jeg i trompeten. Og hvad fanden sker der så? Ringer den? Vi kan jo prøve nu. Den virkede sgu. Det var det, jeg sagde. Super frisk kanin. Det ser lækkert ud. Skal vi ikke bestille det? Jo, det lyder spændende. Jeg har aldrig smagt kanin før. Vi vil gerne bestille super frisk kanin til 3 personer. Så gerne. Skal der salat til kaninen? Er der dressing til salaten? Nej, dressing er ikke godt for maven. Skal der vand til kaninen? Kan I få Coca-Cola Zero? Nej, vi serverer ikke sodavand til dyrene. Okay, så tager vi bare vand. Så gerne. Var han ikke lidt underlig, ham tjeneren? Jo, men sådan er det jo tit på fine restauranter. Men bare maden er god, det er jo det vigtigste. Super frisk kanin til 3 personer. Kan vi straks tale med kokken? Et øjeblik. Hvorfor er kaninen ikke stegt? I har bestilt super frisk kanin, ikke sandt? Jo, men vi kan jo ikke spise en levende kanin. Jeg tror, at Jen har glemt at give jer kniven. Nå sådan, så er der en helt anden sag. Go.